og velkommen tilbage igen. I dag vil jeg gerne snakke omkring den her tvivl, man godt kan have, når man starter en online forretning. Eller hvis man overvejer det. For det er helt naturligt, når man gerne vil starte noget nyt, jamen så tvivler man jo på, om man overhovedet kan. Og hvordan får det overhovedet til at fungere, og der er så mange ting, man kan blive usikker omkring. Og det kan man faktisk også lidt undervejs, når man sådan er kommet i gang. Også selvom man har været i gang i mange år. Jeg har selv været selvstændig siden 2018. Men alligevel kan jeg også godt nogle gange blive i tvivl og usikker på nogle ting. Fordi nogle gange kommer man bare ud på nogle nye steder, hvor man ikke har været før. Og så bliver man bare lidt i tvivl om, jamen hvad skal jeg egentlig gøre her? Og det er helt naturligt. Det gør man jo i alle dele af sit liv. Er du på et andet arbejdsmarked, jamen hvis du så prøver noget nyt der, jamen så er du også lidt usikker i starten. Sådan vil det altid være. Så det bedste man kan gøre, hvis man gerne vil i gang online, men virkelig er usikker, så vil jeg sige 1. Find en, der kan hjælpe dig, som faktisk har gjort det før. Fordi hvis du skal gøre det alene, kommer du til at bruge rigtig lang tid på det. Det er muligt. Du kan sagtens gøre det alene. Men der er bare større sandsynlighed for, at du går død undervejs, fordi du ikke magter mere, fordi det tager så lang tid. Og du skal afprøve så mange ting, som ikke virker, så man får hele tiden sådan nederlag på nederlag. Så 1. Find en, som faktisk kan hjælpe dig i gang. Nummer 2. For at tage skridtet, det er simpelthen bare at tage skridtet. Måske lave en liste over, hvad er du drømmer om, og hvad det her det kan ændre for dig. Og hver eneste gang du er i tvivl, så kig på det og tænk, men jeg kan få det her ud af det. Jeg kan komme til at få en bedre økonomi. Jeg kan komme til at få mere tid med familien. Jeg kan komme til at få mere overskud i min hverdag. Jeg kan slippe på min chef, eller hvad det nu engang er, at man har. Kig på det hver gang, du bliver usikker, fordi det vil du selvfølgelig blive i starten. Så 1, det var, find en hjælp dig. 2, skriv ned, hvad du egentlig drømmer om. Nummer 3, for at tage skridtet, det er nok bare nogle gange at lægge den der lille tanke, du har omkring, det kan jeg ikke det her, læg den på hylden. For selvfølgelig kan du det. Altså, hvis andre kan, hvorfor kan du så ikke? Dengang jeg startede min første virksomhed, der var jeg pædagog. Og valgte at åbne en butik. Det vil sige, at jeg kunne ikke engang gøre det online som nu her, hvor man faktisk skal gøre det samtidig, med man har sit arbejde. Jeg blev nødt til at sige, stop. Ikke mere pædagog, eller tak. Nu starter jeg en butik. Så det var all in. All or nothing. Det var det. Der var ikke noget at komme efter. Og jeg havde faktisk aldrig stået i butik før. Jeg valgte bare at springe ud i det, fordi det var min drøm. Det var det, jeg ville. Og det lykkedes. Det lykkedes. Jeg fik købt den op. Det blev til en millionforretning. Og jeg fik faktisk også en pris med Best of Odense. Så det kan sagtens lade sig gøre. Efterfølgende har jeg solgt den videre, og den fungerer stadigvæk super fint, og den har fået flere priser endnu. Så det er måske et rigtig fint bevis på, at man kan sagtens, selvom man ikke ved noget om det. Man skal bare springe ud i det, man skal tro på det, man skal ture gøre det. Man skal også ture justere undervejs. Så det handler måske mere i bund og grund om, at du tør at tage skridtet. At du ikke kommer til at tænke alle de negative tanker, men bare tænker, selvfølgelig kan jeg det her. Selvfølgelig kan jeg det. Lidt sådan en pipi. Det har jeg aldrig prøvet før. Det kan jeg helt sikkert. Der skal være meget mere pipi os alle sammen, tænker jeg nogle gange, fordi vi kan godt det, vi vil. Altså, uden tvivl. Man kommer bare til at tvivle for meget på sig selv, fordi man har den her grimme stemme, der bliver med at sige, det tror jeg ikke, du kan. Det tror jeg ikke, du kan. Du kunne alt andet. Altså, dengang man var barn, der gjorde man bare tingene. Ikke? Sat så op på cykel og cyklede afsted. Altså, i dag, hvis man skulle prøve det, så ville man tænke, fuck, det kan jeg ikke, og alle de der grimme ting, der kan ske. Væk med dem. Vi kan det, vi gerne vil. Det kan vi. Ligesom børnene. Børnene kan så mange ting. De hopper bare op og gør det. Og det skal vi altså øve os i os. Hvis du gerne vil i gang online, spring op på cyklen og kom afsted. Du kan godt. Det er det eneste, jeg har at sige. Find nogen, der kan hjælpe dig. Skriv ned, hvorfor du gør det. Og bare gør det. Luk øjnene, gør det. Lidt ligesom at hoppe ud i bungee jump, eller hvad nu hedder. Elastikspring. Det vil jeg så ikke turde, fordi højdespring. Men det er så lige meget. Total højdeskræk, så det vil jeg overhovedet kunne. Men stod jeg og fik at vide, at det skal du gøre for at opnå din drøm, så har jeg nok gjort det. Altså, man må bare lukke øjnene og gøre det. Det samme her. Og online, du har ikke noget at tabe ved det, når du går i gang. Altså, du har ikke noget at tabe. Du kan starte op samtidig med, at du har dit arbejde, hvis det er det. Og så er du bygget op, og så har du din online forretning. Så du har ikke noget at tabe. Og i værste tilfælde, hvis det var, at det ikke lykkes,
jamen så er du så samme sted, som du er i dag. Så er der ikke noget at tabe på det. Men til gengæld, så kan du vinde alt det, som du gerne vil have. Så mit råd herfra af, det er, når du er usikker, når du er i tvivl, luk øjnene, gør det. Træd på speederen, kom afsted, for du kan godt. Det tror jeg, det er ordene herfra i dag.